Hej og velkommen til denne her video. I dag vil jeg gerne snakke lidt om engelske YouTubere. Jeg ved ikke om det I har lyst til at høre sådan noget, fordi vi er jo en dansk YouTuber, og sådan noget, så ville det være dumt at snakke om engelske YouTubere. Men jeg ved ikke om I har lyst til det. I dag vil jeg gerne snakke om det er også en form for dansk, fordi det hører jeg også rigtig, rigtig meget. Angående med, at folk er begyndt at sige mere og mere i deres video. Husk at like og subscribe i rigtig, rigtig mange steder i videoen. I starten af videoen, det gør jeg selv, og i slutningen af videoen. Hvis det er en halv times video, så kan jeg godt forstå det, men hvis det er bare sådan en infovideo, som der var i 1-2 minutter, så har jeg aldrig forstået, hvorfor man skal sige det så mange gange. Og der er også rigtig, rigtig mange YouTubere, som der siger, kan den her video komme op på 50 likes, så det ville være super godt, eller de kommer med en eller anden undskyldning til, kan den her komme op på 50 likes, så vil jeg smadre en mobil, eller 50 likes, så smadrer jeg ikke min kat, en eller andet. Og det synes jeg er virkelig, virkelig grovt på en måde, fordi så tvinger man nærmest sine fans til, jamen I skal bare like, bare for like. Ikke noget med, at det, jamen har jeg lavet noget godt, har jeg lavet noget kvalitet, kan I lide, hvad jeg laver? Så er det bare sådan noget, hvor man skal like. Som eksempel Mafejster, som der er en engelsk YouTuber, han siger sindssygt mange gange i sine videoer, han laver sådan nogle videoer med, at han går ind og køber 10 produkter, og så siger han, om det er skrald, eller om det er godt. Godt eller dårligt. Og det synes jeg, der er fint nok. Jeg synes, det er rigtig, rigtig underholdende og rigtig, rigtig sjovt. Men han når at sige 4-5 gange i den video. Tjek min Twitter ud, tjek min Facebook ud, husk at subscribe og husk at like videoen. Siger han 4 gange i sin video. Og det, jeg bliver simpelthen så træt i hovedet af det. Selvom det kun varer i 10-20 sekunder, jamen så går han virkelig, virkelig til den med at sige det her. Og videoen varer i 15 minutter. Og når han siger det så mange gange, så for fuck's sake, mand. Og jeg synes, det er blevet rigtig, rigtig slemt hos engelske YouTubere i hvert fald. Game Theory. Game Teori. Han er en sindssygt dygtig YouTuber. Han bruger sindssygt lang tid på sine videoer. Men her på det sidste er der kommet rigtig, rigtig mange videoer for ham. Jeg tror nok, det er en eller anden med, jamen han skal tjene penge ind, eller jeg ved ikke, hvordan han tjener penge ind. Men alt i alt, når jeg har set hans gamle videoer, synes jeg, at der var virkelig meget af teorier, hvor at Fallout, hvor der er en, som bliver skudt i hovedet. Så tager han den emne op, jamen kan man overleve at blive skudt i hovedet? Ja eller nej. Og så går han igennem hele videoen og snakker om det. Sindssygt fed video. Sindssygt fedt redigeret og sådan noget. Men lige nu er de videoer, som han tager op, for det meste er teorier om, jamen hører de to filmverdener sammen, hvordan fungerer Zelda og sådan noget. Altså ikke det, som der faktisk var interessant ved Game Theory, som jeg elskede at holde af. Nu er det blevet langt mere sådan noget. Der kommer en gang imellem videoer, hvor det som Neighbor, som der er en meget, meget specielt spil, hvor man skal ind i husen og prøve at finde ud af, hvad fanden der sker inde i hans hus. Det kom han op med, fordi hele husen var bygget meget, meget specielt op, og så skulle man så finde ud af, at eksisterer sådan nogle hus. Rigtig, rigtig god en. Men også igen, det når han at sige os 3-4 gange i hele den her video. Husk at like og husk at subscribe, og det er altså med store projektører og alt muligt. Husk at subscribe, og for fuck's sake. Og så kommer han også op med underlige undskyldninger for, at man skal subscribe. Jeg kan ikke lige huske en af dem. Men der er bare, jeg synes simpelthen, det er så trættende. Jeg gjorde det selv på en tidspunkt med på Draken på min gamle side, hvor jeg sagde, kan den her video komme op på 10 likes? Og så kom den som regel altid op på 10 eller 15 likes, og jeg var lykkelig for det, jeg var glad for det. Jeg ved også godt, at videoen kommer en højere op i listen, når der er flere likes. Men problemet er, det betyder ikke nødvendigvis, at videoen er god. Så når jeg går ind på YouTube og ser en video, der er 100 likes på den, så er det ikke nødvendigvis, den er god. Fordi, jamen man bruger denne her metode til at få folk til at like
uden nogen grund, kun ved at, jamen, husk at like den her video, så laver jeg en fed giveaway her i næste uge. Og så laver jeg en giveaway, som der kostede 2 euro. Jeg sagde jo ikke noget med, hvad for en pris spillene skulle have, vel? Men måske skulle jeg gøre det. Det ville være sejt. Nej. Og jeg synes virkelig, virkelig, det er irriterende. Jeg siger i min video, husk at like og subscribe. Det vil hjælpe mig utroligt meget på min kanal og videoen. Det siger jeg i starten, og så når jeg har spillet en halv time eller 10 minutter, så siger jeg det også lige til slutningen, hvor jeg siger tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses næste gang. Ja, det synes jeg selv er rimelig tjept og hurtigt. Men jeg ved ikke, hvad I synes om det her. At det, man gør det her. Det kan godt være, at jeg ved, hvad jeg var for gammeldags med den form for få likes og sådan noget. I kan skrive ned i beskrivelsen med, hvad I selv synes om alt det her. Og hvis I selv har nogle idéer til, hvad jeg kan snakke om, jamen så må I også meget gerne skrive ned under, fordi jeg tager hvad som helst op, hvis det er. Så I må have en pragtfuld dag, og husk at like og subscribe, som jeg har sagt 10.000 gange i denne video. Vi ses.